Hej, jeg hedder Rasmus DJ, og jeg vil gerne give dig 10 tips og tricks, som du kan tage med på din egen skiferie. Trick nummer 1, det er at tage skibriller med. Når du ikke bruger dem, så sæt dem fast op på hjelmen. Ikke kast dem ned i din rygsæk, fordi så dukker de. Det samme, hvis du har dem i panden. Så op på hjelmen. Og trick nummer 2, det er at have en skihjelm på. Safety first. Lad os se at komme op. Når du skal på liften, så skal du have liftkortet det rigtige sted. Det plejer at være i venstre side. Kommer den her ned. Når du så kommer i liften, så kan du tage din stave og sætte dig på dem. Så er du hænderne fri og skal ikke bekymre dig, om du taber dem. Handskerne kan du gøre det samme, hvis du har sådan nogle børnehave nogen. Hvor er det henne her nu? Den her, den er tom. Et andet godt råd, det er at tage noget slik med op. Til gengæld så skal du også huske at spise rigtig mad. Det er ikke nok kun at spise slik i løbet af en hel dag på ski. Tips og tricks på pisten. Det første tip, Thomas Urskov finder den, det er sådan lidt et blærerøvstrik, hvor man stikker skispidsen i, og så ruller rundt, og så videre rundt. Skispidsen i, rundt. Man kan også prøve at gøre det den anden vej. Det er lidt forskelligt, hvad der er nemmest. Når du kører baglæns, der er det vigtigste, at du kigger, hvor du kører hen. En lille snigerplov, og så hånden om på ballen, så kan du nemlig se, hvilken vej du kører. Når du så skal svinge den anden vej, så kigger du opad og tager hånden ned på den anden balle. Og så på et tidspunkt prøver du selvfølgelig at få mere og mere parallelle ski, sådan så at du skærer mere rigtigt. Hvis det er dårligt vejr, så ud og køre alligevel. Det er de dårlige dage, der gør dig god, så hvis du kan køre, når det sner eller er helt tåget, så kan du i hvert fald også køre, når solen skinner. Ikke? Og så husk at holde nogle pauser, så du ikke slår dig. Når du skal tage et hop for første gang, så er det ret vigtigt, at du sætter af på hoppet, sådan så du kommer lige op i luften, og så lander med vægten lige over fødderne, med hænderne, hvor du kan se dem, så er du sikker på at være sådan en god balance. Ikke? Hvis du skal prøve at tage en box eller et rail, så kan du starte med at køre med parallelle ski henover, og når det så føles godt, så prøver du at dreje skien 90 grader. Så du starter sidelæns. En anden god øvelse, det er at køre fra top til bund med den samme størrelse sving. For eksempel kortsving. Så skal du tvinge dig selv til at gøre det hele vejen. Det samme når du kører baglæns, så er det også en god idé at køre fra top til bund. Og det var faktisk det. God tur, når du skal på ski, og det var lidt. Så må du have en god skitur, og ja, tak fordi du så med.